Hvad er det for noget, Katongo? Katten er pisse ligeglad. Nå, der smutter den. Ring i dit hundehus, Katongo. Og med det gemmested. Ja, ondt. Nå, du lider lige foran mig. Åh. Jeg skider ikke den anden smutte. Den er væk. Er den dampet af? Ja, hvad er det også det for noget, var? Hvad er det for noget? Ja, det var godt, Katongo. Ja, hvad er det også det for noget, var? Katongo. Først en tære, så en kat. Katongo. Hvad skal det næste? Og en hende. Ja, du er så dygtig, du passer sådan på flokken. Ja, gør du det. Han er altså en hund. Nå ja.